Jakob. Bamsemums. Jakob. Hvad er der? Jakob, hvad har du gang i? Det er bare lige lidt den søde, når det er sådan, at vi skal ud og rejse så lang tid. Det der, det må du ikke. Altså, det går ikke, det der. Prøv at vente. Min telefon ringer. Jeg tror, det er min telefon ringer. Prøv lige at tage den. Jeg kan ikke tage den. Nej, tag min. Tag den. Ja. Hej, eksperter. Ja. Jeg har så lige ved tiden om, det er faktisk ham, der holder telefonen. Ja. Okay, det skal jeg nok sige videre. Du tager fucking fejl. Det er mig, der må tage dem her ting. Jakob, jeg har lige et spørgsmål til dig. Hvad er det for nogle ting? Har du råd til dem der? Hjælp mig lige af med den her ting. Jeg kan ikke lide dem der. Der er også nogle lakridschokolade, der smager af det. Sluk det kamera. Sluk det kamera. Det er ikke rejse. Vi er ikke ude at rejse nu. Jeg ved ikke, hvad ting koster. Nej, Jakob. Jeg kan ikke kende forskel. Jeg ved ikke, hvorfor en vej man skal læse tal. Kan vi lave en aftale, Jakob, der hedder, at der er én ting, du må vælge at få med? Mister den her æg. Lige på nær den der. Fordi den koster alt for mange penge. Okay, så er der en af de andre poser, du gerne vil? Jeg kan godt lide med narko. Okay. Fint, Jakob. Må jeg prøve det? Ja, det må du godt. Okay, rejseprogram. Velkommen til min dør. Det her er en sprog, åbenbart. Har du nøglerne? Så er det rigtigt. Ja, det er Jakob. Hvad fanden er det? Det er bare sådan blank. Det er sådan blank pengekort. Prøv på den på døren. Vidste du ikke det? Nej, læg den på siden. Og film op på mig. Nå, jeg kom til en låst dør. Hvad skal jeg gøre? Prøv at vente. Jeg kan bare få den op. Film op på mig, ikke på døren. Du døren åben. Hej, Jakob Dissel, en 11-12 år. Jeg har fået lov til at lære en fedhedsliste, en top 5-hedsliste, en top 5 over fede ting, man skal jo huske at tage med, så udenom at rejse. Nummer 1. Husk at tage din yndlings læskedrik med. Hvis det er sådan, at de ikke har den der hjemme i det land, som du bor i, så tag den med, fordi så kommer du ikke til at savne det, og det er farligt, hvis det er sådan, der er for meget sol, så... Wow! Nummer 2. Crop tops. Jeg kan ikke blive for meget tip. Den kommer an på, hvis du er en trendy eller en kendt, så vil du gerne have, at den viser ret for meget tip. Ligesom det er blevet populært, der skal være bedre små røvballer om foran på damer. Husk at få nogle ting, fordi det er pisse hammer røv fucking kedeligt at ligge i solen. Så du skal have noget at fordrive tiden med. Jakob, hvad er det, der står på dem? Jeg synes, der er klistermærke på. Står der Torsten på? Jeg tror at... Har du stjålet Torstens Nintendo? Kom, vi hopper hurtigt videre til noget andet også. Nummer 4. Husk din snorkerudstyr. Nogle 5 fede ting, som du skal huske at tage med, fordi at vi må åbenbart ikke have en bobberfly kilo med. Sort belt i shut the fuck up! Når der er sådan, der kommer en bandejo og siger, get it all your money up! Siger han og sådan noget. Så siger jeg sådan, yes, maybe you can just you can get the full extent of the jam! Whoops! Og så når han stopper så, sorry, Gringo, sorry, we know... Skål! Hvad så, hovedunger? Det her er sådan en landslags form for video, hvor der er sådan, at jeg fortæller, hvordan man får sin bronx on. Egentlig er der ikke så mange andre ting, end gør, end at bare sprede godt op. Og så er der faktisk der, hvor der er sådan, man kan være sådan lidt, der hvor der er sådan, at det kan komme, hvor man kan komme allermest galt sted. Jeg har 2 steder. Deroppe på min pande, og så nede på min inderlår. Først der skal man lige gokke noget bader ud af den her tube. Man skal have det i panden. Og så ellers herinde, hvor det er sådan, jeg har en tendens til at blive rød. Der er ligesom 2 lejre. Den ene, det er sådan nogle fortølledrenge, der hele tiden vil ikke have den skyggen og sådan noget. Og så er der også andre hårde hunde, som siger, fuck shit. Så kan godt være, I tænker, hey Jacob, der er en skyg hen over din brystkasse. Jeg er kommet i den alder, hvor det er sådan, at mine nip, de er monsterømme. Og det der med, at du kan komme til at være syg og kaste op, er for meget af det. Det er en løgn, der er nogle tyskere, der har fundet på. Velkommen til Jakob Dissel, og inklusiv, hvor vi tager ud til en monster fucking kedelig bygning af en eller anden slags. Det hedder en katedral, Jakob. Kan det blive
Kan det blive mere fucking kedeligt? Kom her, prøv at kigge herom. Paratkanon. Den duer ikke engang, fordi at de putter den der dubu ud i snuben på den. Fucking kedeligt. Og film det der. Film den der også. Det er som om, de brugte alle tiden i deres bitte hjerner på at finde ud af, hvad er den kedeligste farve i hele fucking universet. Den der er mere spændende end det her. Mega fucking spændende, der er en blåval inden deres bitte søg. Folk synes, at dyr er blevet kedelige, men det passer ikke. Det var fucking bygninger, der var det nye kedelige. Siger du det der, er det en blåval? Det er en fucking blåval, der er inden deres bitte søg. Hej. Hvad gør han nu? Hvad er det, han putter på? Han har ikke godt med bad over min ryg eller noget. Ham det. Det er et stort lille lort. Jeg tror, det er lort. Men det er han kender ham her. Han er nærmest en slags voodoo-prins. Sådan en ret dyster voodoo-prins. Du har lige rigtig spændende. Han er spædbarn på mig. Fuldstændig. I må ikke gå rundt her og blive forelsket i mig. Det er måske derfor noget, det her, der skal skæres ud. Der er noget, der skal det her skæres ud. Hvorfor noget? Fordi den er begyndt at stride på mig. Nu stop, nu bliver jeg mærkeligt det her. Stop. Du filmer op af. Du skal ikke filme nedad på mig. Fordi der... Hvad sker der, Det er fordi, han har snydt mig. Han er ligesom sådan en kung fu-mester, hvor han ved alle, hvor det er de rigtige steder. Man skal trykke hen, og nu har han fået dem til at stride på mig. Det er sidste gang, jeg lader nogen overbegrænse mig. Jeg er blevet en voldgrænse. Det er det, der er sket. Tak for den her gang. Disse år inklusiv. Ikke film for ned på mig. Nu er vi kommet ned i dinosaurens hoved, og faktisk jo længere vi kommer ned i huden, så er det sådan som om, at dem der Christine, de bliver sådan mere mørke i det. Det er præcis sådan et sted her, man kan forestille Batman har en kæbe. Han kommer og lander i vandet, folder vingerne ind, han kommer tukkende ind derovre fra. Film derovre, film. Der kommer tuppen ind der, og så siger han bare til hans bobler, open a bottle of wine, I wanna fuck the catworm tonight. Jeg har lidt indtryk af, at du overhovedet ikke har læst op på den her opgave. Hvad hedder det her rejseprogram? Hedder det Lars Kedelig Efternavn? All inklusiv. Jobber op i your ass. Fucking idiot, du er. Er du sikker på det? Ja. Fint, så går jeg op og tjekker mails. Altså, det må du selv rode med så. Fint. Så slap vi endelig af med den forbandede idiot. Gik han seriøst? Er han sådan en tudprins, der I rigtig gik? Kom med herind. I skal med herind. Jeg er kommet til at tænke over nogle ting, som der aldrig nogen andre kan have tænkt over. Det er, at Batman er en vampyr. Han er Dracula. Han har sådan der bobtænder, hvor der sådan, han sutter blodet af nogen, for at blive en gammel, som er ung. Fik I det med? Hold da op, Jacob. Du ser da godt nok fint ud. Jeg bliver nødt til at tage den her. Hvad skal jeg prøve til det, Rikke? Bare giv mig en whisky on the rock. Den her, den er til mig. Den til mig? Er det for dig, ja? Den er den her, som sidder hernede for enden af barnen. Det er sygt narligt med den her. Rita! Rita! Jeg hedder Sara, og du bliver nødt til at tie stille, hvis der du skal være her. Nå, så kommer du lige sådan igen. Der skete en uheld. Jeg går hen og blev lækker. Kassan, mamma mia, oh, mamma mia. Rita, jeg stopper med at spise pomfritter, hvis du gider nyde på min tips. Jacob, prøv lige at sige mig, hvad sker der her? Det er de sådan over der. Satan, knægt. Kan du ikke følge den her? Den er der. Du kan godt drikke en cola. Så henter jeg en cola til dig, ikke også, min ven? Så har jeg taget fat i udstyr, der har en kølle til dig. Yes, kender den godt. Nå, venner. Og en kølle til mig. Så tager jeg en bold til dig her. Det kan jeg ikke have. I kan have nogle råd. Nå, så du kan da få den anden.
Jeg skal sgu heller ikke have lysråd. Vil du bytte tilbage igen? Ja. Godt. Godt. Og så holder jeg score her. Yes. Den skal skyde fast. Skal jeg gøre det? Det skal jeg. Jeg tror, vi er gået lidt forkert, faktisk. Det her det er sidste hul. Så taber du, hvis du ikke spiller færdig. Så lad os da gøre det. Der lyser ned. Så nu skal I prøve at se mig tvære den i hullet. Nå, det var ærgerligt. Så er det min tur. Det er fucking løgn, det der! Du har snydt! Det er snydt på Jakobs dag! Nu er jeg blevet pulet i min nump, og blevet pulet op i min hoved af dig. Det gør jeg ikke! Der er flagermus hernede! Skynd dig at finde deroppe! Skynd dig at finde op, Rasmus! Jeg skulle lige første gang. Han skulle oveni. Tillykke til Jakob Dytte! Skal vi smutte nu? Det kan vi jo godt, din taber. Ligesom Donald Trump. Så lige, der er nogen, der skal forbi. Der er nogle andre tabere, der skal forbi. Ja, værsgo, gå ind og tabe. Shit. Godt kæmpet, best man. Hola, mi caso Jacopo Lodizolo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 og så videre. Men jeg kan du ikke prøve at sige sådan et eller andet med goddag, hvordan går det? Det er jo sådan noget, folk har brug for lige. Okay. Pablo Spaniol, si, no, will you please leave? Don't touch that. De nada betyder ikke pil ved den. Mucho foco in the bordello. Og husk, hvis I er en 11-12 år, så er det no til sangria cerveza. Det skal vi have klippet ud, det der, jeg lige sagde der til sidst. Og så faktisk det sjoveste, da jeg kom ned, jeg var lidt sur på dem i starten, fordi jeg troede alle sammen, de gjorde nar af mig. Men de sådan snakker de også. Prøv at høre, Jakob, du er lesber. Det gør de jo ikke. Det er jo bare lesber af helvede til. Jeg læser sgu da ikke. Jeg er bare en meget lille tungstreng. Okay, så nu læste jeg skulle lige med en lille hårøjen her. Kunne man så sige, Jacopo di solo mucho foco rundt på det, can't eat fruits. Where do you come from? No. Buenos dias. Muy bien. Hola, det er hej. Farvel, det er det omvendte. Så det er faktisk allo. Senor, det betyder det samme som i Danmark. Det er bare en gammel dame. Jacopo di solo, please se mit program. Shit! Så er der dømt pause, ikke også? Jeg skal simpelthen op og lave bøs. Skal tisse. Op og nys. Stop og filmo. Please, oh. Okay, rejseprogram. Det her monster fucking kedelige røvsygt sted viste sig faktisk, og at det har snydt mig lidt. Fordi at det viste sig, at der har været mega mange fucking krige og sådan noget. Først var der nogle andre, så kom det der med muslimer, og så kom der de kristlige, som bygger den fucking borg her. Kom on med ind, så slænger og se. Jeg har godt prøvet at blive nødt til at stoppe. Jeg har lige været inde ved dem. Og de siger, at vi må sgu ikke komme ind. Hvad? Hvorfor fanden må jeg ikke det? Man kan sige, at han synes, altså, at dine shorts er for profan. Profan? Ja, du er for profan. Profan? Han er profan af mig? Nej. Professionel fan? Nej, han synes, dine shorts de er alt for korte. Du må sgu ikke komme ind i sådan nogle korte shorts. Hvad fanden er galt med dem? Det er jo Guds hus, så at sige. Altså, du kan ikke... Fuck! De synes, du ser alt for fræk ud i de der shorts. Måske jeg er for smart. Og for fræk, for smart. Ja, jo. Jakob Dyssel, for fræk og for smart til kirke. Vi nu kom herind i det her Ninka-marked, så hvor jeg forventede, at der ville være så mange kaniner og sådan noget, men det er der slet ikke. Der kan faktisk kumulere meget læder herinde. Og det, jeg kan faktisk rigtig godt lide læder, fordi det er faktisk stoffernes sexede materiale, som Pugelgaard siger. Jeg har det heller ikke godt, hvis det er sådan, hvis jeg har underbukser på. Kom til at svede for meget, så bliver jeg sådan helt, helt skavtig. Så bliver det sådan helt skavet her ude i siderne, og så bliver helt rød, og sådan oppresset, så kan jeg komme til nogle vabler ud på mig. Pablo Spaniol, no. Det her er for eksempel også en lædersted, jeg håber på, at man kan finde en eller anden sted, hvor de sælger nogle lædershorts til mig. Fordi det må jeg ikke tro på min far, nu er min far ikke med den her gang. Nej, men vi har jo en aftale med din far om ikke noget med læder til Jakob. Hvorfor har du snakket med min far om det? Ja, fordi han siger, det er det eneste, du snakker om. Altså. Det er bare fordi, han ikke vil have, at jeg går i sexet stof. Det er jo skind for dyr. Det er jo dyrehud. Du lyver. Hvordan? Den telefon ringer. Nej. Hallo? Nej.
Det er nogle spanske eksperter den her gang. Ja, yes, I'll tell him that. You're fucking wrong, bare på spansk. De sagde det bare på spansk. Prøv at se, hvor skuffet han ser ud. Han små, fede kede af det hele øjne. Step by step, for noget man bliver stille mig her. Så Jacob, nu skal du se her. Jeg har lige været nede ved den lokale slagter. Du kan bacon. Ja, det kan man godt se. Det her, det er spansk skinke. Bacon? Ja. Det kan jeg godt lide. Smager skide godt. Jeg er meget så sulten. Ja, slagteren han fortalte mig, at helt er tørret helt op til 60 måneder. Og 60 måneder, det vil jo faktisk svare til 5 år. Så lang tid er det her helt. Klip. Jeg har engang blevet lukket om bag brusen. Derom ved der skraldepøl, hvor de har fundet en kattepøl, jeg skulle slikke på. Hvor der er sådan, det smager fuldstændig sådan der. Hvad fanden er det for sindssygt land, du har taget mig til? Hvor der er sådan, de gemmer pålæg så lang tid. Det kan maks holde sig 14 dage. Du skal godt op. Nej. Jeg troede, det var rengøring. Jeg kunne nemlig godt trænge en smule herinde. Det er da gået helt amok med din mave. Man skulle tro, det var min mave nemlig. Men det er ikke det, der er sket. Der er sket en forbrydelse herinde. Det er det, der er sket. Der er sket en forbrydelse herinde. Gæt hvad? Der er brudt en band tiggere ind på mit værelse og holdt fest og bollede sex oven på hinanden herinde. Ej, prøv at vi skal ikke filme det, det kan vi ikke bruge. Det Jo, kom med hen, fordi det er nemlig beviser. Det er evidence of the crime. Prøv at se herinde. Jeg synes nemlig, kom med hen og se os det her. Du for helvede. Men det er fordi, hvis man er lang tid nok inde, så kan man faktisk ikke lugte det længere. Jacob, du står sgu da ikke og spiser chips. Nej, tak. Jeg skal fandme ikke have nogen af dem der. Jeg glæder mig fucking til at komme hjem. Jeg kan faktisk ikke udstå at stå lige her. Det er faktisk lige som om, at det er sådan magneter, helvedes magneter, hvor det er vendt om, og hvor det er sådan, de ikke passer sammen, hvor det er sådan, jeg er inde midt i det. Nu vil Jacob Dissel fuck mig gerne hjem. I'm telling you. Hej Jacob. Vi snakker ikke sammen, os to. Jo, jeg var lige så farvel til dig, du rejser. Ikke? Kan du have det rigtig godt? Kan du have det godt? Kan du komme godt hjem? Fanden, jeg tænkte det nok. Min plan lykkedes. Nej, Jacob Dissel kommer hjem med sin Bronx on og en tønsbog. Nej, vi bliver her. Nej, vi skal afsted nu, Jacob. Nej, jeg gider ikke så. Jeg har lige fået en kæreste. Det er fucking tykkebesteg, det der. Så bliver du her, og så kører jeg hjem. Jeg gider ikke mere. Farvel, Jacob. Din idiot. I tør ikke at køre. Nej! Vil du med, eller hvad? Jacob Dissel. All inclusive. Adios.